I denne her video vil jeg vise, hvordan man åbner et eksisterende fil, f.eks. en XML-fil til studentereksamen. Jeg vil altid starte med at åbne MuseScore. Ikke dobbeltklikke på XML-filen ude et sted på harddisken, fordi der er ingen, der siger, at din computer ved, hvad den skal stille op med en XML-fil. Så begynd med at åbne MuseScore, og så fra startbilledet her sige åbne eksisterende i stedet for et nyt nodeark. Så skal du selvfølgelig vide, hvor du har lagt den henne på din computer. Jeg har en liggende her. Det kan være, at den ligger i dine overførsler. Den her ligger et andet sted. They can't take that away. Her. Og jeg siger åben. Og så går det hele af sig selv, og alt ser godt ud. Og man kan nu gå i gang med at tilføje flere instrumenter og rette det til. Men inden man gør det, så er der to ting, jeg synes, du skal gøre. Det ene det er at sige gennem som. Tag stilling til, hvor du vil gemme den, og at det bliver som en Mewscore-fil. Så jeg kunne altså her kalde det min egen opgave, eksamen, eller hvad der nu er, øh, og tag stilling til, hvor det er, om det er inde i din dokumenter ude på dit skrivebord, eller et andet fornuftigt sted. Så jeg ser lige igennem her. Nu er den blevet til en Mewscore-fil, og ligner ikke længere en mærkelig XML-fil. Det næste jeg vil gøre er at fjerne alle de her manuelle øh, linjeskift. Og det er jo nemt. Det kan jeg gøre ved at højreklikke på dem. Sige vælg alle lignende. Så får jeg valgt dem alle sammen i et hug og sletter dem. Nu kan MyScore gøre sit øh, job, og, øh, og du kan nu gå i gang med at tilføje instrumenter øh, og i det hele taget lave dit arrangement.